Og vi bliver ved det historiske, for i dag blev der skrevet dansk luftfartshistorie, da en sundhedsdrone for første gang krydsede luftrummet mellem Svendborg Sygehus og Ærø i det sydfynske Øhav. Dronen skal fremover flyve medicin og blodprøver og dermed give hurtigere og mere effektiv behandling af øens patienter og samtidig spare penge. I regn og slud skal dronen ud. Med et par bevingede ord. I dag skriver I både dansk transporthistorie og dansk sundhedshistorie. Og et startsignal fra en minister. Her er transportministeren fra Svendborg, giver tilladelse til at flyve til Ærø. Flyver Danmarks første sundhedsdrone ud på sin jomfrurejse. Målet med sundhedsdronen er, at den kan give en logistik i sundhedssektoren, som ikke er der i dag. Dronens lastrum er i dag tomt, men om lidt skal den flyve med blodprøver fra sygehuset på Ærø til analyse i Svendborg. Når vi når derhen til, hvor der ikke er personer involveret, så bliver det altså en meget lidt ressourcekrævende operation at bruge droner til det. I dag er transporten begrænset af faste færgeafgange fra Ærø og en overfartstid på en time og et kvarter. Og i enkelte tilfælde må en prøve vente til næste morgen med at blive transporteret over. Med sundhedsdronen er afgangstiden fleksibel og transporttiden næsten halveret. Det giver mere kvalitet i behandlingen og kan i sidste ende redde liv. Fordi man kan få en tidligere eller en hurtigere diagnose og en hurtigere behandling. Dronen flyver i 80 meters højde på en fastlagt rute på 50 km, og det hele sker stort set automatisk. Ruten er programmeret, men den måde, vi gør det på, det er jo, at vi skal være klar til at kunne overtage styringen, hvis det skulle blive nødvendigt. Det er modtaget. Mange tak. Den opgave tager de sig af her i København. Vi er en sikkerhedsforanstaltning, hvor dronens tur overvåges. Med de systemer, vi har, så kan vi nogenlunde forudsige alt. Herfra kan de overtage styringen med dronen, hvis noget kommer i vejen. Eksempelvis en redningshelikopter. Derudover så er der hobbypiloter, private fly, og så er der vind og vejr. Efter en flyvetur på 34 minutter lander sundhedsdronen sikkert på Ærø. Og det bliver fejret både der i København. Det var knuckles og high five og godt klaret, drenge. Og i Svendborg. Hold op, hvor er det fedt. Vi gjorde det. Det er virkelig dejligt. Og så er det jo heldigvis bare den første flyvning af mange nu. På længere sigt skal sundhedsdroner i brug i hele landet og også transportere medicin og udstyr mellem hospitalsafdelinger, lægehuse og hjemmepleje.